Fail! Rigtig hjertelig velkommen til Ultra Faktor! Joachim? Joachim? Ja? Du sagde Ultra Faktor. Yes. Det er X-Faktor, det her, Joachim. Velkommen til X-Faktor! Der var den. Så kan I lytte til musik. Joachim, du er i billedet. Hva? Du er i billedet. Jeg synes, det var vidunderligt at få den her kategori, fordi jeg får chancen for at hylde nogle af vores danske sangskatte. Nu kan du bare spørge, om du må smage. Hvis du vil se nogen videre til næste uge, så skal du sende en sms med teksten FIS. Joachim, står du og prutter? Send mig godt af scenen! Joachim? Joachim? Er du her? Hvad er det? Din mikrofon er ikke slukket, og vi kan høre alt i studie 5. Nå. Og er du stået sådan nogle bukser på? Det er nu, ikke?